her i første omgang. Okay, undskyld. Anerkendelse. Ja, det er for mange unge blevet til en popularitetskonkurrence. Det bliver betegnet som popularitet at være anerkendt. Selv her på min arbejdsplads er det sådan. Vi vil alle sammen være anerkendte. Det er meget vigtigt. Det er blevet til en slags dødelig sygdom. Vi bliver nødt til at kurere den. Men jeg ved ikke hvordan. Der er mange andre vigtige ting her i livet. Der er ens familie, der er ens venner, og der er en rigtig kærlighed for venner. Hallo? Goddag, jeg er Dr. Sabe. Doktor? Er jeg indlagt? Lad mig se, patient har været ude for ulykke i går aftes, faldt ud af vinduet fra første sal. Ulykke? Kl. 14. Vinduet? Patient hukommelsestab grundet stort traume. Hvad er der sket? Det der er sket, er, at du har brækket fjerde ryghvirvel. En fjerde ryghvirvel? Jamen, hvad skal det sige? Min kæreste, eller skat, hvad der sket med dig? Min eneste dag. Jeg er faktisk nødt til at prikke dig i øjet. Hvad har du dog gjort derude? Ej. Undskyld, må jeg lige tage mit Ja, selvfølgelig. Læg dig. Slap lidt af. Okay. Ja, doktor. Jeg datter, hun faldt ud på vinduet på første sal. Ja, det sagde de godt i telefonen. Hun har brækket fjerde ryghvirvel. Hun har brug for, at hun slapper af, og der er fred og ro. Hun har fået et lille hukommelsestab. Min kæreste, skat, betyder det, at min datter, hun er lam? Ja, hun kommer højst sandsynligt ikke til at gå. Men vi gør alt, hvad vi overhovedet kan. Så lige nu synes jeg bare, at du skal gå ind til hende. Min kæreste, det hele skal nok gå godt. Sæt dig. Det skal nok ordne sig. Ja, selvfølgelig. Hvor er så smukt, hun skal. Har du brug for noget vand måske? Nej, tak. Jeg vil bare gerne sove nu. Nu. Hvis jeg ikke gør det nu, så finder hun måske ud af, at det var mig. Hun må ikke finde ud af, at det er mig. Hallo? Hvem er det? Hej, Stella. Hej, Karma. Hvor er det godt at se. Hvor er det sød, at du kommer og besøger. Ja, selvfølgelig kommer jeg og besøger dig. Ej. Min bedste veninde. Ja, ej. Ved du, det er så irriterende. De vil ikke fortælle mig, hvad der er sket. Ej, men du skal Er det bare... Altså, jeg kan huske, at vi var til fest i går. Og så snakkede de om, at jeg faldt ud af vinduet og alt muligt. Nej, men du skal ikke tænke på, hvad der er sket nu. Du er træt. Du skal hvile dig. Men vil du ikke nok bare fortælle mig det? Jamen, jeg ved jo ikke engang, hvad der skete. Jo, selvfølgelig. Vi var ikke sammen til festen, Stella. Hvorfor var vi ikke sammen? Vi er altid sammen til fester. Altså, du var sammen med de andre piger. Kan du ikke huske, du var sammen med de andre? Altså, du havde virkelig drukket rigtig meget, og jeg ledte over det hele, og da jeg fandt dig, så var det for sent. De andre piger? Ja, du var sammen med de andre piger. Så må jeg spørge dem. Stella, skat! Hej! Hej! Hvor går det? Jeg har hørt, hvad der sker.
Jo, tak. Hvad så? Jeg hørte, at du faldt ud af vinduet. Ja, det siger de i hvert fald, men jeg kan ikke rigtig huske, hvad der skete. Altså, hvad lavede Karma her? Jamen, hun var for at besøge mig. Hvad har hun sagt til dig? Hvad hun har sagt til mig? Hvad mener du med, hvad hun har sagt til mig? Ja, du ved om. Altså, med hensyn til ulykken. Ulykken? Hvorfor skulle hun sige noget om ulykken? Altså, fordi I var sådan sammen 2 minutter, inden du røg ud af vinduet. Hej, vi var. Jeg var sammen med jer. Josefine, fortæl hende lige, hvad du så. Altså, jeg så dig og Kamma gå op på første sal sammen. Men altså, der er jo ikke noget med sikkerhed. Men Men... Altså, hvad siger I? Altså, jeg siger ikke, at Karma lyver, men I gik jo op sammen lige inden du røg ud af Selvfølgelig vinduet. lyver hun ikke. Hvad bilder I jer ind? Men hvorfor skulle hun ellers... Hun er min bedste veninde. Hvad har hun fortalt dig? Hun sagde, at jeg var sammen med jer. Nej, det er løgn. Du var ikke sammen med os. I er altid sammen i 2 uger. vi var overhovedet sammen. Jeg synes, I skal tage at gå. Mener du det? Ja. Okay, men det nu vi advarer dig. Ja. Det må du selv om. Jeg tror bare gerne, at Karma hun vil have noget anerkendelse, fordi at folk synes jo, at anerkendelse er forskelligt fra person til person. Og for mig, der er anerkendelse en helt speciel ting. Jeg vil gerne have, at folk de accepterer mig for den, som jeg er. Og det gør de, når de liker et billede på Instagram af mig for eksempel, eller giver mig et lille follow. Og jeg føler, at jeg får sådan en selvtillidsboost. Og jeg tror bare, at det er det Karma hun mangler, fordi altså, jeg ville da også have lyst til at skubbe nogen ud af vinduet, hvis jeg kun havde 80 følgere. Men ja, det er anerkendelse for mig. Okay. Det er altså sidste chance nu, hvis jeg skal nok gøre det. Så husker hun bare. Kan vi så gøre det her? Så kan jeg måske blive anerkendt. Men hvad er anerkendelse egentlig for mig? Jeg er jo slet ikke vant til anerkendelse. Jeg har jo altid stået i skyggen af Stella. Der er aldrig nogen, der har lagt mærke til mig. Men sådan jeg må føles, det må være. Det må være... Stella må føle, at hun føler, at folk synes godt om hende. Og at det, hun gør, er altid det rigtige. Selvom det faktisk er det forkerte. Men jeg forstår ikke, hvad hun gør. Hvorfor skal det være sådan? Og lige siden børnehaven, der har hun altid fået al opmærksomheden. Og jeg er så træt af det. Jeg er så træt af, at det er altid mig, der skal stå i skyggen. Og jeg gider det ikke mere. Og nu er jeg nødt til bare at tænke på mig selv. Og nu vil jeg beundres. Nu vil jeg have, at folk skal se mig. Karma? Stella, det var godt, du vågnede. Ja. Hej. Hej. Ej, jeg havde lige den mærkeligste drøm. Nå, hvad drømte du? Jeg drømte, at vi var til fest, og så skubbede du mig ud af vinduet. Skubber du ud af et vindue? Ja, Hvad er det for noget at sige? men altså, jeg tror også bare, fordi at Amanda og Josefine, de sagde, at det var det, der var sket lige inden vi faldt i søvn. Josefine, hvad har de sagt? Jamen, de sagde, at det var dig, der skubbede mig ud af vinduet til festen i går. At jeg skubbede ud af vinduet? Ja. Hvad er det for noget at sige? Jamen, Vi er da deres bedste veninder. Ja, men altså, Du tror vel ikke på dem? nej, selvfølgelig gør jeg ikke det. Jeg tror på dig. Selvfølgelig tror du på mig. Ja. Men, Jeg synes, du bliver nødt til at tage noget at drikke nu. ja. Ej, men hvorfor tror du det? Jeg er virkelig forvirret. Ja, men Men du tror ikke, det er mig, vel? nej, selvfølgelig tror jeg ikke, det er dig.
sådan lidt tilbage? Lidt. Super, det skulle være alt. Hej igen. Okay, Stella, vi var nødt til at snakke om det her. Her, du var nødt til at tage noget drik nu. Det er meget vigtigt. Ja. Her, tag du noget drik. Vil du ikke nok fortælle mig, hvad der skete? Jamen, jeg har jo fortalt, hvad der skete. Altså, du var sammen med de andre piger, så jeg ved det ikke. Nej, okay. Men tag du noget drik. Nej. Jeg kan huske det. Jeg sad i en vindueskarm på første sal til festen. Og så skændtes vi. Men jeg kan ikke huske, hvad der ellers skete. Du bliver nødt til at fortælle mig det, Karma. Jamen, jeg forstår ikke, hvad du må have mig til at sige. Jamen, fortæl mig, hvad der skete til festen. Jeg kan huske, vi var sammen. Du skal drikke noget, altså, du var nødt til at tage noget drik. Og så faldt det ned. Så skulle du også fortælle mig det. Hvad så? Okay. Altså, vi begyndte jo at skændes, og jeg har altid været jaloux på dig, Stella, og det var bare i øjeblikket, og jeg skubber dig ud af vinduet, Stella. Hvad? Og jeg fortryder altså allerede, hvad jeg har gjort nu. Hvorfor? Jamen, jeg er virkelig også ked af det. Jeg er virkelig ked af det. Jamen, hvad skete der? Hvorfor gjorde du det? Du er min bedste veninde. Jamen, jeg ved det ikke, Stella. Jeg var bare jaloux. Altså, jeg ved ikke, hvorfor jeg gjorde det. Jeg er virkelig ked af det. Du må virkelig ikke være sur på mig. Jeg er også ked af, hvad jeg har gjort, men jeg blev bare nødt til at tænke på mig selv. Det er okay. Jeg forstår Er det godt. okay? Ja, altså... Nogle gange, så kan man godt blive revet med, og Tilgiv mig jalousi, bare. det kan føre til grimme ting. Og jeg ved det godt, og altså, nogle gange så sker der nogle lidt dumme ting, og jeg ved godt, at hvis det virkelig galt, så vil du aldrig gøre det. Tilgiver du mig virkelig? Selvfølgelig gør jeg Okay, du det. er nødt til at tage 2 fingre i halsen, Stella. Karma? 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 Karma. På det sidste har jeg tænkt om kærlighed og anerkendelse, det egentlig går ud i et. Fordi at der må i hvert fald være en sammenhæng. Man kan ikke blive elsket uden at være anerkendt, men man kan jo heller ikke anerkende nogen, man kan ikke blive elsket, hvis man ikke er anerkendt, og man kan ikke anerkende nogen, som ikke er elsket. Og nogen vil måske mene, at de to ting faktisk er de samme, men jeg tror, der er en væsentlig forskel. Fordi at anerkendelse, hvis man anerkender nogen, så skal man bare synes om deres handlinger og hvordan de er, deres livsstil. Men hvis man virkelig elsker nogen, så er det jo meget dybere. Og nogle mennesker, de ser måske slet ikke, at de faktisk bliver elsket, og så går det galt, fordi at de virkelig drømmer om andre ting og om at blive anerkendt. Så kan det gå galt.